Da jeg startede på mit studiejob, der gav det mig en retning, hvilket gjorde, at jeg startede i et graduate-program, hvor jeg kunne få lov til at prøve nogle forskellige ting af, og som også kunne lede mig i den retning, som jeg gerne ville hen af, og hvor jeg er i dag. Der er jo rigtig mange måder at komme til et job i sidste ende på. En af dem er ved at skrive sig til det via sit speciale. Det kan også være, at man bevarer nogle af de kontakter, man har fået via sin praktik. Eller også så kan man have nogle studiejobs ved siden af sit studie, hvor man kan danne sig et godt netværk.